tag er ikke bare et tag. Et tag giver ro i sjælen. Et tag sikrer velvære og god energi. Et tag er tryghed for din familie. Et tag passer på det, du er god til. Og det passer på dem, du elsker. Et tag kan få ting til at spire og gro og producere energi. Uanset hvad et tag er for dig, er det vigtigt for os i BMI. Og det er ikke bare noget, vi siger. Vi udvikler nye, innovative produkter, som giver dig et bedre arbejdsmiljø og sikrer dig den helt rigtige tagløsning. Vi uddanner og inspirerer professionelle fagfolk igennem BMI Academy. Vores dygtige medarbejdere arbejder sammen for altid at kunne give dig de bedste og mest effektive løsninger. Så vi kan hjælpe dig med at få mest ud af dit tag. BMI, because it's never just a roof.